Hej, i dag vil jeg fortælle lidt om kraft-varme-værker. Først bliver kemisk energi fra kul udnyttet i en brandreaktion. Røg stiger op og går gennem to røggasfiltre, der tager svovlforbindelsen, og det resterende kommer ud gennem en svovlstød. Branden opvarmer vand, der bliver pumpet gennem jernrør, hvorefter det bliver ledt ud til en turbine, der roterer og skaber elektricitet. Den resterende varme bliver taget af forholdsvis enten fjernvarmevækster, der optager noget af den termiske energi fra spildevandet og sender det ud til vores radiator, der opvarmer vores hjem, eller dernæst igennem en kondensator, og kølvandet optager vandet, hvorefter det løser temperatur og gennemgår samme proces igen. Hvilke omdannelser af energi sker der? Der sker et tab i termisk energi i damp ved høj temperatur til damp ved lav temperatur, der først bliver omdannet til mekanisk produktionsenergi i generatoren, turbinen, og bliver derefter omdannet til elektrisk energi i en elektrisk generator. Hvor er energikvaliteten høj, og hvor er den lav? Der sker et fald i energikvaliteten, fordi kvaliteten af termisk energi er mindre ved lav temperatur end ved høj temperatur. Altså en stor del af den termiske energi i dampen bliver omdannet til termisk energi i kølvandet. Men 60% af den termiske energi bliver i sidste ende omdannet til elektrisk energi, hvilket er energi ved høj kvalitet.